Hej og velkommen til vores fjerde video om fodbold med The Football Guys. I dag vil vi vise jer, hvordan man laver lidt tricks. Hej, og nu vil jeg vise jer, hvordan I laver den. I tager her, og så drejer jeg den herhen. Og det skal I så bare gøre. Hej, nu vil jeg vise jer et par tips til, hvordan I kan begynde at jonglere. Hvis I er nybegynder, skal I nok starte med at jonglere med vrist. Og når I er blevet bedre til det, når I kan finde ud af det, så jonglere med tåfisang, fordi så har I mere kontrol over bolden. Her er et par gode råd, så I kan lave et rigtig godt vristskud. Som I nok ved, skal I bruge vristen. Siger lidt sig selv. Og så tilløb, som jeg gør, så ånder jeg ud, spredte ben, og så hej og velkommen til vores fjerde video med The Football Guys om fodbold.